Velkommen til video nummer 6 om ligevægte på kvb niveau Den her video den skal handle om eksoterme og endoterme reaktioner, og hvordan at temperaturforandringer også kan virke som indgreb i kemiske ligevægte. Og vi starter med at kigge på en rimelig normal reaktion, den fuldstændige forbrænding af metan, den ser sådan her ud. Det er der måske ikke så meget nyt ved, øh, men en ting, som man ikke kan se i reaktionsskemaet her, og som vi godt ved, i hvert fald meget specifikt om forbrændingsreaktioner, det er, at der sker også noget, når man laver dem, nemlig at de frigiver varme. Og det er jo ikke fordi, der er sådan et bestemt molekyl, der ligesom er det varmebærende molekyle, men der, ligesom, der, kommer bare mere varme, når man gør det her. Og hvorfor gør der egentlig det? Jo, vi kan prøve at tænke på vores reaktion ved at tegne molekylerne op på den her måde, og så skal vi jo ligesom fra reaktanter til produkter. Og når vi skal det, så skal vi have brudt nogle bindinger herover i vores reaktanter, og vi skal have dannet nogle nye bindinger hen ved vores produkter. Og de her bindinger, de indeholder noget energi, så det koster noget ligesom, at bryde dem op, fordi molekylerne her er jo egentlig ret stabile. Så det vil sige, at vi skal putte noget energi ind i vores molekyler for at bryde bindingerne op til, om vil sådan frie atomer, det kan vi fint forestille os i hvert fald. Og når vi så har dem der, så kan vi sætte dem sammen igen på nogle nye måder, og det vil så frigive noget energi, fordi de her molekyler, som vi har på produktsiden, de opfylder ind, så de er stabile modsat de her sådan single atomer, som vi har her. Og hvis vi nu prøver at kigge på den her energimængde, som vi putter ind og får ud af systemet, så kan vi se, at vi får faktisk mere ud af at danne de her nye bindinger, end vi puttede ind for at bryde de gamle. Og den her energiforskel, som altså her kommer ud til, at der er et overskud af energi, den kan reaktionen her frigive som varme til omgivelserne og omgivelserne. Det kunne så være luften, der ligesom er omkring reaktionen. Og den her type af kemiske reaktioner, der gør lige præcis det her med at frigive varme, når de sker, det er det, man kalder for en eksoterm reaktion. Exo betyder jo ud, og term betyder varme, så det er ligesom varme ud af systemet. Lad os prøve at se på en anden reaktion. Her der har jeg tegnet fordampning af propanon, eller acetone, som man også kan kalde det, som jo er det, der findes i neglelakfjerner. Og det er en rimelig simpel reaktion, hvor man bare ændrer tilstandsformer i virkeligheden. Så hvis vi prøver at indtegne det på samme måde, så kan man sige, at og når det er på flydende form, jamen, så vil der være nogle intermolekylære bindinger sådan mellem de forskellige molekyler, der holder dem sådan sammen. Og øh, hvis vi går hen på gasform, så skulle der jo meget gerne være øh, nærmest ingen interaktion mellem dem. Hvis det er sådan en helt ideelt gas, så vil der jo være ingen overhovedet. Øh, så det er i hvert fald meget, meget lidt øh, intermolekylær kraft, der er på spil her. Hvis vi sammenligner, hvad det vil koste at bryde sådan nogle intermolekylære bindinger, og så danne ja, nærmest ingen nye, så kan vi se her, at vi faktisk er i det modsatte tilfælde af, at vi kiggede på før. Så sammenligner vi her, så er der altså et overskud, af den energi, som vi putter ind i systemet for at få reaktionen her til at ske. Og øh, det betyder jo så, at der skal tages varmeenergi fra omgivelserne i stedet for at blive frigivet varmeenergi til omgivelserne. Og hvis man tager varme fra omgivelserne, så bliver omgivelserne nedkølet, så det vil sige, at den her reaktion, når den sker, så bliver det altså koldt omkring dem. Og hvis man har prøvet at have azotone på sine fingre og lade det sådan fordampe, det går rimelig hurtigt, så kan man bekræfte, at det sådan bliver køligere, når det sker. Og øh, når man har den type af reaktion der altså tager varme fra omgivelserne, så kalder man det for en endoterm reaktion. Godt, så det var to forskellige typer af reaktioner der gjorde noget forskelligt med varmen omkring dem. Øh, men de var jo ikke ligevægtige, ligevægt, så lad os lige prøve at se på en ligevægt, Fordi hvis vi har sådan en som med reaktionen her. Det er vandets øh, som kendes fra syre-base øh, reaktioner. Så kan man bemærke her, eller man kan få at vide, at reaktionen, som ligesom foregår mod højre, den vil være endoterm. Den vil altså tage varme fra omgivelserne, sådan så der bliver køligere omkring den, når reaktionen til højre sker. Men i og med det her det er en ligevægt, så kan den jo også gå den anden vej. altså gå til venstre, så får man den modsatte reaktion som er denne her. Og i og med, at den første reaktion var endoterm, så må den anden reaktion her, som jo bare er det modsatte, den må være tilsvarende eksoterm. Så det vil sige, for det første er den modsat af, at den er eksoterm versus endoterm, men den er også tilsvarende stor, så man kan sige, hvis der bliver produceret meget varme i den eksoterme reaktion her, så bliver der brugt præcis den samme mængde i den endoterme her. Og øh, når man kigger på ligevægte, så øh, plejer vi jo ikke at skrive de to reaktioner op, men bare har vores ligevægtspile her. Og for at indikere, hvilken retning i ligevægten der er exo eller endoterm, så plejer man at skrive den ene af dem og så ligesom referere den til den pil. Så her har jeg skrevet endo over pilen mod højre, fordi vi fik at vide, at den var endoterm. Så giver det sig selv, at reaktionen til venstre skal være exoterm. Og øh, det kan man også nogle gange øh, få skrevet på en anden måde, nemlig ved sådan et øh, delta H-symbol her. Og delta H, det står sådan set bare for ændring i entalpi, som er varmeenergi. Øh, det kommer der mere om i videoserien om termodynamik på A-niveau. Lige nu her er det ikke så vigtigt, men nogle gange så bliver det skrevet på den her måde med, med delta H, i stedet for at bare skrive X og endoterm. Så nu har vi fået indført den her temperaturforandring. Lad os lige prøve at overveje, hvad vil der ske, hvis vi tilfører mere varme til sådan en reaktion her ved at hæve temperaturen? Hmm, det lyder forfærdeligt meget som et indgreb, og hvis vi laver indgreb i kemiske ligevægte, så ved vi godt, hvem vi skal spørge. Vi skal spørge Le Chatelier, fordi hans princip siger jo, at når vi laver et indgreb i reaktionen, så vil reaktionen prøve at gøre det modsatte, og så få vi den tilbage til ligevægten. Så hvis vi tilfører varme til systemet, så vil systemet gerne prøve at fjerne noget varme. Og hvordan gør det det? Jo, det laver en endoterm reaktion, fordi så bruger den jo noget varmeenergi og omsætter til en reaktion i en eller anden retning. Og modsat kunne man sige, hvis vi nu havde fjernet noget varme ved at køle systemet, så ville systemet prøve at danne noget ny varme og altså lave en eksoterm reaktion. Så det vil sige i det her tilfælde, at hvis vi vil varme systemet op, jamen så vil vi få en forskydning til højre i systemet her. Så man kan egentlig også godt skrive Le Chatelier's princip sådan, eller man kan videre skrive det sådan specifikt, hvis man kigger på temperaturer, så er det altså disse relationer, man ligesom kommer frem til. Og det er lidt sjovt, fordi normalt når vi har kigget på forskydninger i kemiske ligevægte, så har vi ikke kigget på varme, så har vi jo ændret noget med koncentrationer, eller volumen, eller hvad det nu måtte være agtigt. Og øh, det har jo ligesom været normalen, at man startede med et ligevæksttilstand, og så gjorde man noget, et indgreb, og så ved man ikke om K eller Y er størst, men der vil i hvert fald ske en forskydning hen mod, øh, at de bliver ens igen. Og normaltvis øh, så ville det jo være reaktionsbrøkken, vi gjorde noget, hvis vi tilføjede noget stof, eller fjernede noget stof, eller ændrede i volumen, så koncentrationen blev anderledes. Så var det jo Y, vi pillede ved, og så skulle Y ligesom genomdannes til en. Øh, k-værdi igen for at nå hen til ligevægten. Men det er det jo ikke umiddelbart, når vi laver temperaturforandringer, fordi sådan koncentrationen af stofferne er jo ikke, sådan, som udgangspunkt i hvert fald, noget, der har noget med temperaturen at gøre. Men det, der har noget med temperaturen at gøre, det er jo vores ligevægtskonstant k. Så det vil sige, når vi laver ændringer i temperaturen som et indgreb i en ligevægt, så er det altså k, vi forandrer. Det er ikke y, vi forandrer. Og Y, den vil jo så selvfølgelig forandre sig for at følge med K, så vi når hen til en ligevæksttilstand igen. Men det er fundamentalt anderledes for, hvordan at vi lavede de andre indgreb, hvor at det var ja, Y, vi ændrede nu det K. Og det kan man faktisk også se, hvis man kigger på nogle eksempler. Så her der har jeg taget reaktionen, vi har her og skrevet op, hvad ligevægtskonstanten er ved øh, forskellige temperaturer, og vi kan genkende den her ved 25 grader, fordi den er nærmest 10 i minus 14, øh, og det er jo faktisk den her øh, 10 i minus 14 værdi, der skaber vores pH-skala ud fra det her. Det var jo vands selvionisering, der havde noget med oxonum og hydroxid at gøre, så hen for syrebasikamin, der kender vi faktisk den her. Og så kan vi se, at hvis man går op i temperatur, jamen så stiger K, og går man ned, så falder den. Og det hænger faktisk meget godt sammen med, at reaktionen til højre var endoterm, fordi ud fra hvad vi lige sagde, så hvis vi hæver temperaturen, så får vi en forskydning mod højre, fordi det er den endoterm-retning, så vi får altså lavet mere af vores reaktanter, hvilket vil resultere i, at vores -konstant, den bliver større. Og det kan man også godt sådan notere ned. sådan i forlængelse af det, det chateliers princip i virkeligheden. Og hvad der specifikt er sjovt her, det er jo også, at det her fortæller jo faktisk, hvorfor det er, når vi laver pH-målinger i syrebasekemi, at vi altid insisterer på, at vi prøver at måle det med 25 grader, fordi det er jo en ligevægt, vi har med at gøre. Så hvis vi ændrer på temperaturen, så ændrer vi på de her ligevægtskonstanter, og så ændrer vi dybest set på vores pH-skala, så det vil svare til ligesom at tage den skala og strække ud, eller at sådan skrumpe den sammen. Så derfor er det vigtigt at arbejde ved standardtemperaturer med ph -målinger. Og det var hvad der var at sige om øh, endoterm- og exoterm-reaktioner for den her omgang. Hvis man vil høre mere om det, så kan man begynde at skippe hen til A-niveau-serien om termodynamik, hvor jeg vil gå lidt mere i dybden med nogle af de her emner, og også noget sådan lidt mere generelt omkring nogle energimængder, vi ikke fik talt om her. Vi snakkede kun om varme, øh, men ellers så er der jo også andre videoer, man kan se.